Hei, kjære alle sammen. Hjertelig velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og jeg sitter her i dag sammen med danske Gitte Jørgensen, som er coach, forfatter, foredragsholder og kursleder, og forfatter av den utrolig inspirerende boken Pippi Power, som jeg nettopp har lest, som handler om å styrke sin indre power, finne sitt indre potensial, leve det ut og leve et autentisk liv, rett og slett. Og det er det vi skal snakke om i dag, Gitte. Og du skal ha kurs nå i helgen, nettopp et Pippi Power-kurs, og veldig glad for at du hadde tid til å møte meg, så velkommen til Wisdom from North. Takk for innbydelsen. Skulle bare mangle. Jeg leste denne her og ble superinspirert. Og du henviser til mange store åndelige lærere, spirituelle lærere og selvutviklingsfolk, og det er mange gode tips her, og man får skikkelig kick. Men det jeg blir nysgjerrig på er, altså, hvordan startet hele denne reisen for deg? Altså, hvorfor skrev du en bok om å være mer Pippi-aktig? Jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så startede det med mig selv. Og sådan tror jeg, det er med de fleste forfattere. Fordi jeg er opvokset i 60-70-tallet, og piger, jenter, skulle være flinke piger, pæne piger, søde piger. Og jeg kunne bare mærke, jo ældre jeg blev, at jeg havde nogle drømme, jeg gerne ville realisere i livet. Og der havde jeg brug for al min livskraft og al mit mod, for at ture gøre det, som jeg drømte om. Så jeg havde faktisk brug for en Pippi. Jeg har brug for min indre Pippi til at skabe mit eget liv, til at skabe en ny historie, og til at bryde vaner, altså skabe mit eget kvindeliv. Det er den personlige historie. Mm-hmm. Men så er der også den store historie, at jeg har skrevet bøger, som er udkommet i Norge, som hedder Simple Living. Mm-hmm. Og jeg holdt rigtig mange foredrag rundt omkring, også i Norge. Og der mødte jeg så mange mennesker, som havde denne følelse inden i sig. De havde det, eller en følelse i sig, at de vidste godt, hvad deres hjerte sagde. De vidste, hvad som var vigtigt i livet. Men de trængte mod til at gøre det. Og så tænkte jeg, hvordan kan man få det? Hvad skal til? Og meget ofte så har vi jo masser af bøger om personlig udvikling, som er amerikanske guruer og engelske, og de er vældig gode, mange af dem. Men jeg tænkte, hvorfor ikke bruge en kraft, vi har i Skandinavien? Vi har jo faktisk Pippi. Ja. Og jeg plejer at sige, at Pippi er sådan en skandinavisk arketype. Det er en livskraft. Og vi kvinder, mange kvinder har jo læst denne bog, da vi var børn. Så vi har fået det ind med modermælken. Mm. Så man skal bare sige til en kvinde, hvad om du var en Pippi? Hvad vil du gøre i dit liv? Hvad vil du gøre på mandag? Hvad vil du gøre næste helg? Hvis du var en Pippi, hvad vil du gøre i 2014? Hvis du ikke tænker på, hvad man bør gøre og plejer at gøre. Hvis du tænker på, at du kunne skabe dit liv helt på nyt, hvordan ville det se ud? Og så kunne jeg se, at kvinder, de fik sådan en lille glimt i øjet, som jeg kalder det. Du kan se, du begyndte også at få idéer. Ja. Jeg mærker det. Ja. Og det var det, jeg plejer at sige. Så kom der sådan en gnist, sådan et lys. Og jeg plejer at sige, at der kom sådan et hunddjævelsk blik. Forstår du det på norsk? Ja, ja. Et hunddjævelsk blik, men på den gode måde. Det der med, wow, ja, livet kunne jo være meget mere stort. Livet kunne være mye mere end madpakker og deadlines og vasketøj og opvask. Ja, og der kan vi bruge Pippi som en nøkkel til at frigøre os. At du tenker på Pippi, hvordan kan jeg være mer som henne? Men det handler vel mer også om å transformere litt, altså større ting i livet? Eller handler det bare om de små tingene? Det handler om begge ting. Men meget ofte går vi i stå.
når vi kun tænker de store ting. Så kan vi slet ikke komme i gang. Det blokerer. Så jeg plejer at sige, hvad om du kunne starte med at skabe din hverdag, gør din hverdag mere livskreativ. Gør din hverdag, prøv at starte med de små magiske skridt, og så bygge dig op derfra. Men hvad tror du vi kvinder er redde for? Er det alle de andre monstre, altså det forventningene, som vi tror vi må indfri, og så holder vi os selv tilbage? Der er mange svar, men et af svarene er, at vi er en del af en meget lang kvindehistorie, som handler om, at kvindekøn var second best. Og det ligger nærmest i vores celler, i vores cellehukommelse, ikke at være god nok. Og jeg møder rigtig mange kvinder, som udadtil har de alt i livet. Men indadtil føler de ligevel, at de ikke er gode nok, bra nok. Så de slider inde i sig selv med denne her, jeg kalder det, jeg er ikke god nok brain virus. Jeg er ikke god nok i hjernevirus. Forstår man det på norsk? Ja. Vi slider med den. Og den skal vi på en måde kurere. Og så når du får den tanken, så skal du korrigere den? Ja, helbrede den, kunne man sige det. Helbrede den. Fordi det er ligesom, det er den historiske følelse af ikke at være god nok. Og man kan sige, at kvinder nu, vi har jo social frihed, vi har historisk frihed. Men det jeg ser, der mangler, det er, man kunne kalde det emotional freedom, altså følelsesmæssig frihed. At vi gør os fri af, hvad vi tror, andre tror om os. At vi gør os fri af den gamle historie om, hvad en kvinde kan og bør og skal i et liv. At vi gør os fri af plejer og burde og pligt og lære at finde lyst og mod og livskraft sådan dybt indenfra. Og det er her, man kan bruge denne her crazy idea med Pippi. Altså det, der handler om, er jo at finde din egen version. Din egen indre Pippi, og få hende frem. Så når jeg har skrevet en bog om Pippi, så er det en inspiration. Kvinder skal ikke være slik som Pippi. Kvinder skal finde deres egen indre version af det. Og den indre version er jo i virkeligheden livskraft. Altså livskraft til at kunne forme et liv, til at give lidt blaffen nogle gange i at være perfekt og være rigtig, om livet er perfekt, men bare, jeg har lyst til at tage min ben op og få en kop kaffe og bare, hvordan har du det? Ja, nu slapper vi af. Ja, nu slapper vi af. Ikke? Slap lidt af. Ja, for du snakker en del om nytelse også, at det er veldig vigtigt. Ja. Å nyte, og fordi at da får du et annet energinivå, som gjør at du tiltrekker dig da andre ting. Ja, men det er jo det, der er interessant med skandinaviske kvinder og vestlige kvinder. Vi føler ofte skyld og dårlig samvittighed, når vi nyder. Ja. Ikke? Det kan vi tillade os det. Ikke? Vi føler ikke altid, at vi kan tillade os det, fordi vi må hellere lige vaske op, og vi må klare pligter. Men nydelse er vigtig for en kvinde og for kvindekroppen. Det er et helt langt interview for sig. Jeg skjønner. Okay, men vi må i hvert fall nyte mer. En Pippi skal være god til nydelse. Må træne nydelse. Og så må man træne selvfølelse, skriver du også? Det er rigtig vigtigt, ja. Fordi denne her, jeg er ikke god, bra nok, virus, når den skal helbredes, heales, så er selvfølelsen vigtig. Man siger, selvfølelsen er ligesom kernen i vores psykiske selv. Og hvis selvfølelsen er stærk, så vil en kvinde have mod til at sige, hvad hun trænger til, hvad hun har brug for, og hvilket liv hun har lyst til. Så er hun ikke så afhængig af, hvad hun tror, andre tror om hende. Forstår du?
Ja. Så får hun det mod, hun har brug for i livet. Og det er jo det, jeg ser. Det, der er så slående, er, at i Skandinavien fører i alle statistikker om stress og depression, der fører kvinder. Så jeg tænkte også, da jeg startede med at skrive Pippi Power-bogen, at Pippi kunne være en god medicin mod stress og depression. Fordi så vil en kvinde måske have mod til at fortælle andre, at nu orker jeg ikke mere. Jeg trænger hjælp. Ja, for det er vigtigt at spørge om hjælp. Det er så vigtigt at spørge om hjælp, men nogle gange må man være Pippi for at have mod til at spørge om hjælp. Fordi man kan føle sig sårbar, og man kan føle sig, hvad kan man sige, svag. Altså, hvis man må indrømme, at man ikke kan klare tingene. Så man må have lidt Pippi-kraft, hvis man er sårbar og svag, og sige, hey, jeg sidder her alene. Vil du komme hen til mig og give mig et kram? Et klem? Men tror du, vi er lidt redde, fordi at hvis vi bliver for stærke, altså vil mændene gå fra os? Tror du, vi er lidt redde for det, kanskje? Altså, hvis vi virkelig tar ut kraften vår, hvordan vil det påvirke mændene i et forhold, hvis vi er gift, ikke sant? Virkelig står i vor kraft. Det er i hvert fald den gamle historie, der er om kvinder. At kvinder kunne ikke være stærke, fordi så blev hun alene. Jeg synes, kønsroller forandrer sig. Så jeg synes ikke, det er det, som skal holde en kvinde tilbage. Og så snakker du om noget veldig interessant, synes jeg. Det er, hvad slags historie vi fortæller om os selv. Og der gik jeg lidt ind i mig selv. For jeg tænkte, hvad er det, jeg tror på om mig selv? Hvilke historier har jeg laget? Kan du snakke lidt om det? Hvilken historie lavede du? Jeg har ikke fått tid til at gå. Jeg har mest gjort research på dig og dette. Så jeg skal ta mig-biten senere, men jeg synes det var interessant. Kan du snakke lidt om det? Ja, altså det er en af de helt store ting, som forandrede mit eget liv. Det var, at jeg en kvæld sad derhjemme, og så pludselig kunne jeg høre i mit hoved, hvilken historie jeg fortalte om mig selv. Og jeg kunne høre, at den historie, jeg fortalte, det var den meget ucool historie. At jeg var alenemor, og nu sad jeg her i en lejlighed, og mine møbler var gamle, de var fra IKEA, og alle andre havde det så gøj, fordi de var til middag, og de var til parmiddag, og de var til fest, og jeg var alenemor, sad hjemme med min gut, som var på det tidspunkt 8 år. Og så pludselig fik jeg sådan et, du ved, man kan være så heldig i sit liv, at man pludselig får sådan en aha-oplevelse, ikke? Sådan en dyb indsigt, hvor jeg nærmest fik et chok, og hvor jeg pludselig hørte en stemme inde i mit hoved, som sagde, Gitte, det er sandt. Er det sandt? Den ucool historie, du fortæller, er den sand? Eller kunne jeg fortælle en anden historie om mig selv? Og det var sådan en aha, som faktisk har gjort, at jeg er her, hvor jeg er i dag, fordi jeg opdagede, at jeg kunne også fortælle en anden historie. Jeg kunne også fortælle, Gitte, du er en mønsterbryder. Gitte, du har skabt dit eget liv. Du er blevet forfatter, selvom du ikke har uddannelse. Du har din egen virksomhed. Selvom du er alenemor, har du netværk med andre kvinder. Selvom du har møbler for IKEA, du har ingen gæld. Så det var ligesom, jeg vendte det, forstår du? Ja. Og jeg opdagede, at så jeg kunne også fortælle den fantastiske historie om mig. Jeg kunne fortælle den ucool, og jeg kunne fortælle den fantastiske historie. Og det var et chok for mig. Og så var det, jeg opdagede, hvilken fortælling om mig vil jeg give opmærksomhed. Eller man kunne sige, hvilken fortælling om mig vil jeg dyrke, vil jeg give næring. Og når man beslutter sig for at give sin
gode historie, sin fantastiske historie, opmærksomhed, så kan man vokse, så styrker man sit indre potentiale. Så kan man bringe sig selv videre. Altså, jeg synes den er så vigtig og så genial. Ja. Fordi at jeg kan skjønne at du fikk den aha. Ja. For er det jeg snakker om meg selv? Ja. Fordi at da er det jo det som på en måte skaper kanskje Det er det, din der skaber vei. vores liv. Fordi vores historier om os selv bliver selvopfyldende profetier. Ikke på en nat, men med tiden. Jeg underviser i dette på min kurs, og jeg kan se, at det er chok. Fordi vi opdager, at vi meget ofte ikke er vores egen bedste ven. Og når vi bliver vores egen bedste ven, og opdager, at vi kan skabe den gode historie, men også vi kan starte ind i vores hoved, med hver dag at tænke, hvad tænker jeg, hvilken dialog har jeg inde i mit hoved om mig selv? Fortæller jeg den ukul, eller den fantastiske? Når vi opdager, at vi har et valg, vi har et valg. Det kan godt være, at der var nogle mennesker, altså du har selv et valg om, hvad du vil tage ind i dit hoved. Må du jobbe med det hver dag, eller altså den historien? Eller var det sånn at du forandrer på den, og så var den? Nej, det må jeg arbejde på hver dag. Stadigvæk. Og jeg tror, jeg må arbejde på det resten af mit liv. Jeg tror, de fleste af os er i en tid nu, hvor vi må omprogrammere, reprogramme vores tanker om os selv. Ja, for sinnet har jo en tendens til at gå mod det negative. Ja, altså forskerne siger, at vi tænker 60.000 tanker om dagen. 95 er genbrug, og 80% er negativt. Det er statistik, det er selvfølgelig ikke os. Det er statistik, men det viser bare, at vi mennesker, vi er oppe imod en hjerne, og derfor kræver det jeg plejer at sige, en vedholdende indsats. Altså hver dag tænke, aha, jeg vil være i den historie af mig, som støtter mig. Næste dag, aha, jeg vågner op, jeg kan mærke, at jeg begynder at stoppe. Hey, jeg fortæller den historie af mig, som hjælper mig. Så det kræver en dagligt valg. Ja, for jeg læste at du skrev at vi skal ikke nødvendigvis finde os selv, men vi skal skabe os selv. Ja. Og det synes jeg var så bra, fordi at hvis man skal finde sig selv, så må lete man. Ja, men skaber man kan blive det helt udmattet jo. Hvornår finder jeg mig selv? Ja. Det var det tænkte. Jeg startede med personlig udvikling, da jeg var 20. Og der tænkte jeg, at jeg skulle finde mig selv. Ikke? Og jeg ledte og gik på kurser og læste bøger. Men så da jeg tænkte pludselig en dag, jeg kan jo, hvad nu hvis jeg kunne skabe mig selv? Det var en kæmpe wake-up. Og en af de måder, jeg kan skabe mig selv på, er at blive bevidst om, hvilken historie fortæller jeg om mig selv, ind i mig selv. Og en anden måde, jeg kan skabe mig selv på, er ved at tænke på Pippi. Bruge Pippi som en nøgle, som et selv-coaching redskab. Så når du står på job, og du er lidt red for at sige til chefen, too much stress in my life, så siger du bare ind i dig selv, hvad vil Pippi gøre? Hvad vil Pippi gøre, før hun går ind til chefen? Ja. Hvad vil Pippi gøre, før hun går ind til svigermor? Hvad vil Pippi gøre, før hun siger til sin mand, at vi må gøre noget nyt herhjemme? Altså man kan coache sig selv på den måde. Og så skriver du også lidt om det med habits og vaner. Fordi at det kan jo være lidt overvældende, at man skal forandre så mye. Ja, og det er jo også derfor, de fleste kortslutter. Fordi man synes måske, man har noget med helse, og man har noget med sin bolig, og så har man noget, man er single, og man vil også godt have en bedre job, og man bliver helt udmattet. Ikke? Hvor begynder man? Ja, hvor begynder man? Og så plejer jeg at sige, også på mine kurs, hvad er det mindste, du kan gøre, for at bevæge dig i retning af din drøm? Hvad er det mindste, du kan gøre? Og så når man lærer den attitude, så kan man begynde en proces. Men er det sådan Så at... for eksempel, hvad er det mindste, du kan gøre for at være Pippi? Jeg? Ja. Hvad er det mindste?
Ja, altså det var litt morsomt, fordi du skrev at for eksempel kan du ta på deg forskjellige sokker. Men det gjør jeg allerede. Så den hadde jeg liksom check. Ja. Men det er vel den litt barnlige gleden som jeg connectet veldig med når jeg leste denne her. At hun er jo et barn. Og det når jeg går litt inn i Jannicke som 10 år, så blir jeg veldig godt humør. Jeg ser på en måte verden mye mer sånn undrende, da. Ja. Jamen, der er jo mange, altså, som pludselig opdager, jamen, der var jo en gang, hvor jeg var læggende, og hvor jeg var spontan. Ikke? Men jeg har glemt det. Og jeg tror, at vi mennesker, vi bliver mere glade, når vi er lidt mere læggende, når vi danser salsa, mens vi vasker op, når vi forsøger at få det legende, det, hvad kan man sige, uhøjtidelige ind i livet. Det var en ting som du skrev som jeg synes var veldig fint for meg å lese, fordi man tenker jo gjerne nå at nå er du der, liksom, og hun har kommet dit, og er så sterk og alt mulig. Og så skrev du at av og til når jeg skal holde foredrag, så er jeg redd. Og føler ikke at jeg er der hvor jeg burde være på en måte for å holde foredraget. Men jeg gjør det likevel. Og det var litt godt å høre, fordi man tenker ofte, jeg må være der før jeg kan gå for drømmen. Jeg må ha den uttalelsen før jeg kan. Ikke sant? Ja. Men det var faktisk sådan en... Jeg tænkte jo i mange år, kan jeg overhovedet holde foredrag? Er jeg der? Og så pludselig var der sådan en tanke, som kom i mit hoved. Jamen Gitte, ved at gøre det, bliver du den, du gerne vil være. Og det er jo ikke kun i forhold til at holde foredrag, det er i forhold til alle mulige ting i livet. Altså hvis vi går og venter på, at vi en dag bliver parate, kan vi måske vente i 30 år. Men i stedet for at tænke, hvad er det mindste, jeg kan gøre for at bevæge mig i gang med min drøm? Fordi du bliver din drøm ved at begynde at være din drøm. Lille skridt hver dag. Min erfaring er, at meget mere kan lade sig gøre, end vi går og tror i livet. Ja, så jeg har set så mange mirakler ske, når kvinder giver sig lov til at lade det ske. Altså når man ligesom siger, nu vil jeg forandre, eller nu begynder jeg at arbejde på det. Altså magi og mirakler kan virkelig ske. Det vil jeg gerne sige. Kan du give et eksempel på sånt mirakel? Jamen det er jo altså når en kvinde pludselig siger, jeg kan ikke være i denne by, jeg må finde en anden by at bo i, og så finder en lejlighed. Eller pludselig får mod til at begynde at gå til salsa, eller har en idé til et projekt og gennemføre den. Altså alle de der drømme, man går og har, og man så får det til at lykkes. Det er jo smukt. Det kan være små ting og store ting. Det kan også bare være at lave en madklub med nogle naboer. Altså, det behøver ikke at være de der store drømme, men det der med, at man får livet til at leves, at man skaber glæde omkring sig, at man skaber liv omkring sig, at man får livskraften til at være der. Det lyder så banalt, men vi ved jo alle sammen, at midt i hverdag, så er det faktisk ikke banalt. Nej. Det er det som er så rart, at det høres enkelt ut, men så er det ikke det. Ja, det er det. Det lyder så enkelt. Altså bare skabe glæde i dit liv. Ja. Men hvordan? Men det er faktisk, det er et talent. Det er en livskunst. Og der er det igen, jeg tænker, om vi kan bruge det her billede med Pippi, fordi hun er en livskunstner. Hun er livskreativ. Hun skaber faktisk sit eget morsomme liv. Og det der sker, det kunne jeg afslutte med her. Fordi det der sker, det er jo, at Pippi bor i Villa Villakulla. Og inde i Villa Villakulla, der er gubben, der er en hest, og der er en abe, herr Nielsen. Og Pippi skaber sit eget morsomme liv. Og Tommy og Annika, de står udenfor, og så kigger de hele tiden ind på Pippi. De vil gerne være, hvor der sker noget. De vil gerne være, hvor der er gøj. Og på samme måde kan man sige, sådan er det jo også med os andre mennesker. Altså, de mennesker, som skaber deres morsomme liv, eller skaber deres levende liv, det er jo, andre mennesker vil altid hen til dem. Så en start med at skabe morsomme ting, og alle de andre mennesker vil komme. Punktum.
Tusen takk, Gitte, for en nydelig samtale, inspirerende samtale. Og lykke til med kurs i helgen og videre arbeid. Takk skal du ha. Jeg gleder meg. Takk for at dere så på. Jeg håper at det inspirerte dere, og jeg anbefaler virkelig å lese denne boken. Dere kan faktisk også kjøpe den på nettsiden min nå, på wisdomfromnorth.com, og da støtter dere samtidig mitt arbeid. Masse lys fra Oslo. Ha det bra!